Automatisk forøgelse af cylinderens slaglængde er tilbehør til hydrauliske rettepresser. Denne funktion giver dig mulighed for at indstille en fast værdi for stempelfald via berøringsskærmen. Instill F.X. Et startslag på 360 mm, så cylinderen er lige over det emne, der skal rettes, og et automatisk trin på 3 mm. Hver gang du trykker på dobbeltknapperne, sænkes stemplet i trin på 3 mm. Denne funktion giver operatøren mulighed for altid at overvåge emnets udretning, hvilket minimerer risiciene forbundet med fuldstændig manuel udretning. Hvis pressen er udstyret med en laserenhed, er det desuden muligt at måle emnets deformation i realtid. De automatiske stempeltrin vises både på berøringsskærmen og skærmen på gantrin. De data, der måles af laserenheden, er synlige på skærmen over opretstående stilling og på et lille display på kontrolpanelet. SICME. Only the best is enough.